Hej og velkommen til Læsetek's videovejledning til brugen af Nota-biblioteket. Du skal være medlem af Nota for at kunne bruge biblioteket. Nota har deres egen lille videoguide til at finde rundt på siden, så i denne vejledning der vil vi primært fokusere på forskellige måder at søge efter de bøger eller tekster, man skal bruge. Start med at gå ind på hjemmesiden nota.dk og log ind med dit brugernummer eller med dit Uni-login. Jeg viser nu nogle forskellige måder at søge efter bøger på Nota. Først skal vi prøve at søge efter skønlitterære bøger. For eksempel frilæsningsbøger. Den første måde, man kan gøre, er ved at kigge igennem sin forside, den der hedder anbefalet til dig. Her kommer Nota med forslag til, hvad du måske kunne være interesseret i at læse, ud fra hvad du tidligere har læst, og ud fra de kategorier, du har valgt, da du loggede ind første gang. Man kan ændre de kategorier under indstillinger herover. Den næste måde, du kan søge på, er at bruge siden, der hedder Find bøger. Det er det lille grønne forstørrelsesglas herover. Her kan man vælge, om man vil søge efter bøger til voksne, til unge, til børn, og man kan vælge en kategori, f.eks. krimi eller fantasy. Så kan man ud på bøgernes forside og titel vælge en bog. Hvis man klikker sig videre ind på en af bøgerne, som her, kan man se, hvad for et format bogen ligger i. Det kunne være lydbog eller lydbog med tekst, det kunne være en e-bog eller bare en pdf-fil. Og så kan man også læse lidt mere om bogen. Hvis man skal finde noget lidt mere specifikt, f.eks. en bestemt bog, man skal læse i skolen, kan man søge direkte på titlen i søgefeltet. Det kunne være, at jeg har fået til opgave at læse Kim Fupz Aakesons De Gale. Så søger jeg bare på De Gale, og så kan jeg se, at der dukker nogle titler op, som matcher. Ved at kigge på de små ikoner, kan jeg se, at den ligger der som lydbog uden tekst og som pdf, som jeg så kan afspille eller downloade. Det samme gælder, hvis du for eksempel skal finde din matematikbog. Du skriver bare titlen i søgefeltet, for eksempel Matematrix 4, og finder den version, du skal bruge. Skolebøger vil som regel aldrig være indtalt, men kun ligge som pdf-filer. En sidste mulighed for at søge efter bøger er at bruge den udvidede søgning ved at trykke på knappen ved siden af søgefeltet heroppe. Her kan du indstille din søgning til f.eks. kun at finde bøger, som er henvendt til en bestemt aldersgruppe, eller du kan vælge, at resultatet kun skal vise bøger, der er i et bestemt format, f.eks. lydbog med tekst eller uden, hvis du foretrækker det. Her kan man også vælge sprog, så der f.eks. kun kommer bøger på dansk eller på engelsk, hvis man er interesseret i det. Hvis man ved, at man godt vil have bøger, der handler om noget bestemt, kan man også tilføje et søgeord. Her kunne det være hest, f.eks. Når man så trykker udfør ned i bunden, dukker der en liste med bøger op, som passer på de kriterier, man har opstillet. Her kan man så se, at der ligger to bøger, som passer, og man kan på de små ikoner se, hvilke formater de ligger i. Herfra kan man så klikke sig videre og læse lidt mere om bøgerne. Det var lidt om søgefunktionerne i Nota-biblioteket. Læsetek har også lavet videovejledninger til Notas online-afspiller, samt download af pdf'er og Notas app til smartphone og tablets. Tak fordi du kiggede med.